Hvad lavede du med den nye tandtid? Vi har været nede om mine for groft. Og så døde jeg lavet med vores hjernpagage, så må vi spille vores diapagage. Ja, men gjorde jeg. Og hvad den lille mere til, hvis jeg har skulle se. Patte. Skulle TV til dig? Ah. Fast lige men har du lukket en tegning til den? Ja. Okay, jeg gør det også. Har du Jeg har omtrykket en lille. Kan du blive kommet ind så? Nå, vi skal også ned og hugge det der dyr i fedt. Ja. Jeg har smidt den. It's serious me. Smadrer den. Den bliver smadret, fordi den skærmer ingenting. Prøv at kigge nu. Det er alt for smule. Nå, lige før var det ikke. Og husk nu, hvor klappen skal være. Nå jo. Og den i hovedet en diamond. I just have seen. Jeg har lige det andet. Eller den her vej, vi kommer fra, eller hvad? Hvor mange ting har du hugget? Jeg fandt det også en. Ja, men den lige jeg har hugget. Vi fandt kun to. Og der er også jern derhen. Der er mega meget jern. Okay. I just have said it. Åh nej. Hvad? Siger du nej, jeg glemte det. Du kan selv se, at vi skærmte efter jer, ja, at den hånd ikke brød sig. Okay, hvad fanden skulle så der var? Men der er jernet. Okay, der er ikke et tid mere. Der var 12 stykker jern, du var fandme meget. Men det var jævlig en skin. Jeg synes, det er godt, man kan få den her. Ja, du lyder også. Ej, det skal jeg få to af spørgsmål, hvis det skal ikke. Det skal være langt. Og ja, det prøvede jeg faktisk, dengang jeg havde X-ray. Og så var jeg på jernjagt, fordi jeg skulle bare... Hvad har du? Og nej, jeg har ikke X-ray. Og jo, vi finder meget dyr i forhold til det. Det var fordi, vi er på det. Jeg har 16 liv.
Professor Lesbæk synes, at det bliver meget, meget nemmere, end det ikke de er. Ja. Jeg har just passet. Og nu, vi skal nok vise det næste gang, at vi rent faktisk er nede ved de der lag der, hvor de ligger. Det viser jeg mig lige før. Nå, okay. Hvor du ved, hvor du kan se. Jeg er så fæld. Det kan godt være, at I stadig mistænker os folk, fordi at, ja, vi har noget meget lidt liv. Men vi skal bare prøve min tegnetape lige nu, fordi så har jeg glemt på noget. Skal vi okay. Og lad være med at lage vores skyer. Nå, no, no, no. Har vi forresten, har vi ikke noget derinde? Nej, vi har ikke noget der. Tjek. Det er inde på vores listpinde, på serveren, ja. Jamen, jeg husker også, at jeg fandt i den korn af øvrigt. Jo, vi har råd på. Det er jo ikke en komme for at runde ud af det samtidig. I just have said it. Jeg har bare lagt alle mine ting. Og din træhakke. Nå, nu har du heller ikke alt for meget brænds på dig. Men jeg har ingen gang med. Nej, ingen billede. Nu lige hugge den her blok efter. Hva? Nu skal lige hugge den her blok. Ja, så er det meget fysisk at sende en tid. Ja. Der er vores ja, det gør han heller ikke. Jeg henter dig. Hvad skal I gøre nu? Du skal huske at have to diamond. Jeg ved, at han når aldrig har fået det. Jeg ved ikke, om han ikke lagde det ned på. Han når aldrig har fået det. Nej, jeg kan faktisk ikke efter. Her, Jesper. Det ender med, at jeg så sidst, at jeg giver det til Pernille til Magnus. Jamen, jeg er så træt, at jeg bliver aldrig lige ude efter. 31 lige, yes. Det er sgu rekord på den her serie. Jeg kunne simpelthen ikke finde det. Og ja, Noah, havde du ikke en diahakke på dig? Eller så? Jeg døde jo med den. Åh, det er spidt. Spil er det lige. Og de tre, de er jo nogen, der kom til at hakke mig faktisk. Jeg tænkte, at den ville ønske mig at bruge det. Obsidian! Jeg elsker at lave bønkamp. Og desværre er det kun tre sager. Bønkamp? Gør jeg det? Ja. Hvornår er jeg begyndt at gøre det? Jeg har fundet ud af, at man kan bolle en gris. Når jeg sidder på den der sæde, så tryk F5. Så prøv at tryk F5. Ja, så kommer så ligner det i boller det. Ja, og så prøv at holde den og shift den i lang tid, inden vi gør det. Så vi sætter væk til den. Og så fordi så får du kanonslag ind i grisen. Kanonslag ind i grisen? Ja, der er bare et kanonslag ind i grisen. Ej, der er så fint. Go.
Brrrr, da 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 doi. Nej. Nej. Nej, hvorfor ikke er en lille leder? Nej. Så plejer du at køre den her. Giv mig en fly, please. Øj. Nu har jeg kigget lige lidt op i luften. Jeg finder en ko. Køb bare nok de to andre køer. Der er bare en af os. Håber vi får noget. Og hvis vi ikke gør, så er der godt også en anden. Okay, men så skal vi først lige have to unger. Fra vi kan vide. Når vi får dem bare til at passe, så snakker vi unge. Nej. Nej, ikke unge. Så snakker vi de to voksne. Kun en af de voksne. Nej, de kan passe igen. Ej, det er så fedt. Har vi ikke en døde til? Jo, det tror jeg. Så fald dog. Sådan, ja tak. Ja tak. Sådan, som i en eller anden lille jyde. Det skulle mange godt sige. Sådan. Har du nok en, der nu? Ja, jeg har en. Et stykke ting. Har du et stykke bedre? Nej, jeg har et stykke. Men vi skal bare skille nogen. Nå, det tror jeg, det kan. Jeg skal bruge den ud, for den tager bolle. Du sagde ja. Nej, sagde jeg. Du sagde ja. Hva? Du sagde jo. Nej. Jeg tror, der er en kugle. Så vi kan bolle på samme tid. Nej, det vil jeg ikke, fordi jeg er ude af den gå. Fugtigt. Så du knalder køerne bare. Bare slå den på gangen. Yeah. Vil du se, hvad den fik? Ja, ja da! Kom frem! Ja! Ja! En lille skal du komme ned og skal jeg bygge den på? Ja, jeg har fundet en ko, Jesper! Åh, oh, nej. Ja, det er meget sjovt. Nej, ud! Ind med dig igen, bro. Fuck it off. Nej, ikke flere! Har du ikke lukket lukket? Jeg kunne ikke lukke. Nå, så har vi bare et... Jeg ved ikke, om man kan lukke. Smut ind med dig. Wow, hvor fuck er det? Er det okay? Okay, nu må den her lille lækker alt for episk. Nu må jeg skifte på den her måde. Så snart den er lidt færdig. Ja. Og et minut. Ja, når den er færdig, så vil jeg også begynde at spise med vores kiks igen. Og klokken er kun. Bum. Ej dog. Ej dog. Ej dog. Jeg var lidt på det dag. Ja, jeg er lidt på det. Bum! Bare prøv at slå mig. Ja, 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 Jesper laver den nu. Au, for helvede, du slår mig. Du slår mig. Jeg er sikker. Åh, Nej. Så nu kommer de smukke svinde. Vi ses YouTube. Vi ses YouTube. Ha.